men. Og der er naturligvis mere fra Two and a Half Men i morgen eftermiddag. Men lige om lidt gælder det I Met Your Mother efter fra klokken 20. Og mere behøver jeg vel ikke sige for at overbevise dig om, at du skal blive her på TV3 Plus hele aftenen. Vel? Godt så. The best chance to score tonight, huh? No, it's beach. Beach. Tell me you can swim. Can I swim? You know how to swim. I know how to swim. I swim for survival, not for fun. All right. That's your thing? Use your next words carefully. All right. That's good, bro. Hawaii 5-0, mandag til fredag, kl. 20 på TV3 Plus. Lad at tørre ud. Det samme gør din hud. Almindelig shower gel kan udtørre din hud. Kun Dove indeholder micromoisture, der bekæmper bedre end den førende shower gel til mænd, så din hud både bliver ren og føles fugtplejet. Be comfortable in your own skin. Superbrugsen ønsker dig et godt nytår. Så denne uge skyder i gang med 20% rabat på al økologi i butikken. Og vi har 500 økologiske varer på hylderne. Jeg må indrømme, jeg var meget i tvivl. Vi er alligevel sammen hele tiden, så efter et halvt års tid, så blev vi enige om at sælge hver vores lejlighed og flytte sammen i en ny. Ja, hans møbler er lidt klodset, men der skal være plads til os begge. Som Danmarks største mælerkæde har EDC hjulpet unge par og mange andre godt videre. Det er en stor dag for Barney her i How I Met Your Mother, for nu skal han nemlig møde sin far for første gang i meget lang tid. Om til fælles. Programmet præsenterer spray mod tændelse og ondt i halsen. Kids, I bought the house we live in now way back before I ever met your mother. It needed a lot, but I had a vision for it. Vintage roll top desk here. But yeah, sometimes you just gotta wing it, right? Left side. Oh, and right outside, I want to put up a basketball hoop.